I torsdags udkom bogen Europas Vestkyst. Det er en fotorejse fra Skagen til Gibraltar, fotograferet og skrevet af Jens Fink Jensen. Og velkommen til dig. Mange tak. Hvordan får du dog ideen til at beskrive kyster helt fra nord og så helt til syd? Jeg fik faktisk ideen for 10 år siden, da der var verdensudstilling i Lissabon i 1998. Der fik jeg den idé, at jeg ville skildre kysten fra Danmark hele vejen ned til den danske pavillon i Lissabon. Det fik jeg dog aldrig rigtig realiseret. Jeg kom for sent i gang, tror jeg, med det. Men så var ideen om Europas vestkyst som sådan et samlende kystrige født i min bevidsthed, og det er nu endt med at blive til en bog og en udstilling. Har du så sejlet fra kyst til kyst? Nej, det har jeg dog ikke. det tror jeg heller ikke rigtig, jeg havde tid nok til. For det første sejler jeg ikke på den måde. Jeg foretog rejsen i bil og kørte 7.000 kilometer for at nå ned til Gibraltar. Det tog godt og vel 2,5 uger, så det var nogle meget intense dage, hvor man kører ned af en landevej ud til kysten, tilbage igen, ned af en landevej ud til kysten, og så er det bare at se, hvad der dukker op, når man kommer ud til sådan en eller anden lille fiskerleje eller noget i den retning. Hvad er det ved kysterne, der fascinerer dig? Det er jo det der med dels at stå ved kysten og se, eller tænke over, hvad er der man over på den anden side. Er det, hvis man sejler den retning, så kommer man måske til USA's østkyst. Og det er også det med at være ved kysten, og så hele tiden at have lyst til at komme rundt om den næste pynt og se, hvad er der nu der. Er det nu lidt anderledes end her, hvor jeg lige er nu, og så videre. Det er sådan nogle ting, der driver værket. Ja. Det er jo man må godt sige, det er en slags billedbog. Det er det. Ja. Vi har en lille smagsprøve, en lille kavalkade af billeder, som du lige kan nå at kommentere her undervejs. Okay. Det er så forsiden af bogen, vi ser her. Det er forsiden. Og her er vi selvfølgelig Skagens, eller Grenens spids, og typisk hus her fra Skagen, og Mårup Kirke, som jo er et meget godt eksempel på, hvordan naturen den får overtaget i den sidste ende over det, vi laver. Her det er en af de der soldatergrave ved D-dagskysten med tusindvis af amerikanske soldater. Nu er vi helt nede ved Algarvekysten. Her er det Kap Trafalgar, hvor slaget ved Trafalgar, og her er det Europa Point, den yderste spids, der hvor rejsen den endte i Gibraltar. Og man kan skimte Rifbjergene i Marokko i baggrunden. Ja, det er flotte billeder. Men det er ikke en bog, hvor du har skrevet oplevelser og anekdoter fra sted til sted? Nej, det var udelukkende gennem kameralinsen, at jeg oplevede stederne, og så har jeg efterfølgende skrevet researchet om, hvad er der særligt spændende historisk, kulturelt på de steder. Det er den måde, den er brygget sammen på, og så har jeg skrevet et par forord, hvor jeg fortæller lidt om den sammenhængende kyst og de vilkår, som man lever under langs de kyster i fortid og nutid. Ja, fordi du er jo også forfatter, du skriver digte. Ja, altså jeg har udgivet en hel del digtsamlinger, og mange af dem handler faktisk om havet, fordi det handler lidt om, at man jo ofte havner ved kysten, når man er på ferie. Det har vi jo en hang til. Og der er meget sådan symbolik i havet og kysterne, som jeg nu for første gang sådan rigtig har kunne skildre ved hjælp af billeder også. Hvad kan du bedst lide at fotografere eller skrive? Hvis jeg skulle vælge, så vil jeg nok helst så foretrækker jeg at skrive, fordi det er det, jeg kommer tættest på mig selv. Og når jeg fotograferer, så har jeg det rigtig godt, fordi det er en fantastisk oplevelse at gå og fotografere og indfange spændende motiver. Men jeg vil sige, at der er jeg alligevel lidt mere underlagt, hvad jeg nu møder, og som jeg kan fotografere. Når jeg skriver, så bestemmer jeg på en måde det hele selv. Men altså, kombinationen er jo spændende. Men man kan jo sige, at det ikke er nemmere at vurdere et fotografi bagefter, end det er at vurdere en tekst, man har skrevet. Jo, altså, det tror jeg nok, det er, men det er bare to forskellige måder at gengive følelser og oplevelser på. Altså, i virkeligheden så er der jo ikke en, der tager billedet præcis som jeg gør. Der er et eller andet i mig, der gør, at jeg synes, at den her vinkel er lige den rigtige. Og derfor bliver det i virkeligheden en personlig oplevelse af de steder, hvor jeg har været, og ikke bare et fotografisk aftryk af en realitet. Så, Du er jo ikke bare forfatter og fotograf, du er også komponist. Ja. Har du nogle projekter, hvor du kombinerer alle tre dele? Ja, altså faktisk har jeg i forbindelse med udstillingen, som er affødt af bogen. Der kommer en fotoudstilling? Der er en fotoudstilling, som faktisk åbnede på Fiskeri- og Søfartsmuseet i Esbjerg i fredags. Og der har jeg lavet et lille billedshow, hvor min musik også er med.
Så der er komponeret noget musik til den. Så det gør jeg også. Jeg bruger min egen musik til underlægning, når jeg læser digte op, for eksempel. For at det bløde lidt op for alle ordene. Hvad bliver de næste tiltag? Ja, altså det har jeg ikke rigtig besluttet, fordi nu har jeg været koncentreret fuldstændig om det her projekt i flere år nærmest. Men jeg synes, det kunne være rigtig spændende at skildre Østersøen på sådan måske lidt efter samme koncept som det her. Fordi vi ved heller ikke, altså vi kender heller ikke Østersøen som sådan et sammenhængende hav. Vi kender det sådan punktvis, og det kunne være spændende at gøre det. Ligesom det er første gang, at nogen har samlet Europas vestkyst som en helhed, som jeg har gjort i den her bog, så har jeg heller ikke set nogen gøre det med Østersøen. Så det kunne være spændende. Det må vi se frem til. Tak fordi du kom, og held og lykke med bogen. Mange tak. Det var så middagsnyhederne for i dag. Vi har flere nyheder kl. 16:10 på gensyn der.